Hej Johannes, du her. Jeg har modtaget telefonholderstativ fra Drumly Museum, som du kan bruge til at filme nogle trommevideoer med derhjemme, eller hvad du end kunne tænke dig. Og der står mere om det heroppe i linket, og nu vil jeg lige prøve at spille, så I kan se, hvordan det ser ud i det lys her.